Det gør det i nærmere bestemt i Augustenborg, hvor jeg voksede op hos mine bedsteforældre. Jeg kommer ikke fra et hjem med klaver, men jeg kommer fra et hjem med 78 plader og longplaying plader og, og, nogle af de første erindringer, jeg har omkring musik, det var, at jeg sad ved siden af, at det var jo sådan et, et kæmpe apparat, hvor man lukkede op, og så var der plader ude i siden, og gramofonen kom ud, og man kunne ligge dem oven på hinanden. Og noget af det aller, allerførste musik, jeg stiftede bekendtskab med, det var Far Nelly. Den danske opera, eller operette Far Nelly. Øh, og selvfølgelig ikke mindst øh, Poul Bundgaard, der sang øh, øh, Herren, som skabte alt på jord, skabte vel også dette bo. Og hele den der dramatik, og jeg gik i folkeskolen, og i Augustenborg der fik vi en musiklærer i 7. klasse, som var voldsomt progressiv, efter datidens forhold. Hun, en ung kvinde, som øh, ville have, at klassen skulle opføre en operette, og vi skulle alle sammen i bedste x faktor stil Altså, det var jo, jeg vil gerne nævne det for de unge mennesker, at det var jo noget før x faktor blev opfundet. Men der skulle vi så gå til audition hos vores sanglærer, og så fik vi tildelt roller i en søndag på Amager. Og om det var fordi, at jeg, jeg havde Paul Bundgaard i blodet, så jeg ved ikke, men, men det lykkedes mig at få hovedrollen som Jokum. Og så øh, startede min musikalske karriere på scenen med, at jeg spillede Jokum i 7. klasse i en søndag på Amager i en skolekomedie på Augustenborg Skole. Og så tog det ene skridt jo, øh, om jeg så må sige hurtigt det andet, en, en tyk, grim dreng på alts, der gerne vil have fat i piger. Det hænger ikke sammen. Så, så lynhurtigt fandt jeg ud af, at hvis jeg kunne blive ligesom alle de der rockstjerner, jeg så i fjernsynet, og når jeg siger, at jeg så i fjernsynet, så er det jo fordi, jeg var så heldig at vokse op, hvor man kunne se tysk tv, og der var der meget musik. Så der sad jeg jo og så, øh, så T-Rex og Sweet og Slate og hvad de alle sammen hed der i starten af 70'erne, hvor jeg har været de der 13-14 år og fået de første pubeshår og... og og tænkte nu, øh, nu, jeg vil også se noget med piger og gang i den og fest og ballade, og, så jeg må hellere blive rockstjerne. Så begyndte jeg at komme med i de første orkester der i 13-14 år nede på Als. Og øh, dengang var der jo rigtig meget levende musik. Altså der kunne man jo ikke forestille sig en skolefest uden at der stod et band der spillede. Øh, ungdomsklubber, hvor der var bands. Og meget, meget hurtigt. Jeg kom til at spille med nogen, der var lidt ældre end mig og lidt dygtigere. Så derfor blev vi meget hurtigt sådan et, et, et fast klubband. Og, og så spillede man til alle klubfester. Og nogle gange byttede man med de andre klubber. Og bølgerne stod jo... Rigtig, rigtig højt, hvis man blev så god, så man kunne komme helt til åben råd og spille. Øh, og så gik der musik i det. Bum, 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 og øhm... Så... Undskyld, var det sådan en kopiorkester, hvor I spillede T-Rex ja. hit eller... Ja, ja. Kunne I det de sig Nej, det var ikke ret meget. Vi, vi lavede måske nogle enkelte få numre, men ellers var det... Øh... Jeg vil sige, at jeg tror, at vi gravede endnu længere tilbage. Så var det Burning Red, Ivanhoe, Blind Faith, Cream, Beatles, Stowe. Altså, det var det der musik, der lige havde været en 5-6 år før. Ikke? Jeg tror ikke, vi kunne spille Sweet and Slate, for at sige det rent ud. Deres produktioner var anderledes, og med enormt høj kor. Altså, det, det, det husker jeg ikke, vi spillede så meget af, men en masse af de der, jeg lige nævnte. Og så prøvede vi da selvfølgelig at lave nogle enkelte numre selv. Så på et tidspunkt, dengang var det jo meget almindeligt, at man havde sådan nogle sønderjyllandsmesterskaber og Danmarksmesterskaber i rock. Og så deltog vi ved sådan et i Åben Rå, kan jeg huske, på det legendariske sted ude i skoven, hed det Sommerlyst. Jeg husker i hvert fald, at jeg senere både har set Gnags, øh, Gasolin og øh, Sebastians derude. Det er sådan et klubsted med plads til en 300 mennesker. Og der havde de sådan en DM i rock, og det vandt vi. Og første præmie, det var at spille opvarmning for Rubets. Okay. Første gang, de kom til Danmark. Sugar Baby Love. Ja, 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 nemlig. Hvad hed I? Light in Space. Okay. Og så, øh, jamen, og så, så lå, det var så, de skulle spille i en i Åben hvor vi skulle komme til at spille der. Jeg husker stadigvæk, at Rubens de fik 18.000 per koncert, og vi fik 400 kroner. Jeg mener, hvad får man for 18.000 i dag? <laughs> Lige ved siden af syvendehalshallen, der lå Danmarks Radio til Radio Syd. Øhm, og dengang, der var der jo nogen, der tog rundt i landet og optog en masse øh, lokale kunstnere rundt omkring. Øh, på de forskellige, øh, de forskellige mm. studier rundt omkring. Og der fik vi vel lavet sådan vores første professionelle, jeg har stadigvæk spolebånd liggende okay. nede i kælderen. Og det var mine sange, med som vi indspillede derinde. Og så gik de slag i slag, og så begyndte jeg at spille med nogle andre dernede i det sønderjyske, Og da vi kom frem til starten af 80'erne, der var jeg færdig med min skolegang dernede, og skulle begynde at, at læse på Universitetet i Aarhus. Og tænkte, at nu måtte jeg nok hellere gøre det, som alle de voksne havde gået og sagt til mig hele tiden, nemlig at være fornuftig. Finder noget sikkert? Fuldstændig. Man skulle ligesom tro, at du havde været der. Men øh, jeg tænkte. Ja. Nu, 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 er, det, nu er det færdigt. Det, her, det er jo bare en børnesygdom. Det her. jeg har jo fået at vide af alt alle, at det bare var, og jeg skulle koncentrere mig om min skole og alt muligt. Det har jeg så ikke fået gjort, men dog nok til, at jeg stadigvæk kunne blive immatrikuleret, immatrikuleret på universitetet. Så, så jeg solgte alle mine musikinstrumenter, og jeg flyttede til Aarhus og begyndte at læse.